Vær hilset, kære medbeboere af vores skønne planet. Jeg taler til jer i dag, fordi jeg synes, det roder i vores verdenssamfund, og fordi jeg planlægger en gennemgående oprydning. Når jeg ser på verden i dag, så ser jeg et gennemgående problem. Problem, jeg ville have set for 100, for 1000 år siden. Et problem, som der aldrig nogensinde har bragt os andet end sorg, krig og blodsudgydelse. Taler selvfølgelig om religion. Religion er en plet på vores ellers perfekte verdenssamfund. Religion er ikke andet end en pengeslug. Samfundet smider så mange penge i religion, som ellers kunne være blevet brugt til udvikling af bæredygtig energi. En gang var munkene den førende udviklingsekspert. En gang var det munkene, som der lavede genmanipulering af ærter og teleskoper og kalendere. Men sådan er det ikke længere. Nu er de bare pengesluger. Det vil jeg lave om på. Som sagt er religion en plet, men det er ikke andet end en plet. En tur i vaskemaskinen vil fjerne den for evigt. Så slut jer til mig. Slut jer til mig, og vi skal smide hele verden i vaskemaskinen og fjerne religion fra verdens overflade for evigt.